Jeg hedder Mette Hvidsø, og jeg skriver børne- og ungdomsbøger. Og jeg er taget herned på Rideskolen, fordi jeg skrev den her bog, Hest Horse Festival Love. Og den foregår på en rideskole. Når man skriver, så bruger man rigtig lang tid på teksten og sidder helt alene med den. Så det kan godt være lidt ensomt. Så derfor er det skønt at møde nogen senere, der også har læst teksten. I bogen der bliver Naja og Taxa veninder, selvom de er meget forskellige. Naja hun kommer fra en kernefamilie, og Taxa hun kommer fra blokken. Naja hun mærker, at hun har det særligt sjovt, når hun er sammen med Taxa. Men det er også svært, når Taxa skal med hende hjem, eller når hun skal være sammen med nogle af de andre veninder, som Taxa hun er tiltrukket af.